Så får du i hvert fald de 10 koldus, du får fra grønne. Fuck, de adder mig hele tiden. Du siger, mand. Fucking 135 venner nu. Er det en sort? Det tror jeg nok, der. Prøv at se, man. Vi skal bare ride på det black train der. Og så lige pludselig så kommer der grønt, så er det fint nok. Så er der ekstra penge. Der kommer aldrig rød. Rød er lort. Se, mand. Prøv at se, hvor mange det smider på den. Der kommer... Alt det her, ikke også? De næste 4 slag, de bliver også sorte. Jeg tror måske, den der bliver rød, faktisk. Det er fandme tit, der bare kommer black train. Eller red train. Der kommer bare fucking mange i træk af et eller andet. Sådan så de... Jeg tror det er fordi, der sidder alle de der bots, der bare sidder og beder dobbelt op. Så knipper de dem, hvis der kommer det samme så mange gange i træk. Fuck! Hvad fuck var det? Hvor var det? 3 mil havde de smidt det på. Blev det 6? Hvad? De har smidt 3 mil på. Det blev 6 mil. Fuck, det var sindssygt. Ja, der bliver fandme smidt meget. Fuck, prøv at se hvor mange der smider på rød igen. Jeg skier sgu. Jeg tror ikke det bliver rød. Fuck det. Den skal fandme have 90k nu. Tjek det. Der er 3 gange så mange brød. Hvad så? Vil de køre i underskud eller overskud? Dobbelt. Sådan dobbelt. Luksus. Nej! Ramstede op det sidste. For satan. Men hvad skal der ske for det der? Det var da godt nok det klammeste jeg nogensinde har set. Nej, jeg smed også lige 50 mil på grøn. 50 mil på grøn. Det kunne jeg ikke, fordi jeg har ikke noget. Spasser. Nå. Skal jeg lige smide 250k. Hvad siger du? Hvad siger du? Rød. Det har været rød 2 gange. Så tager jeg altid det modsatte det, jeg siger. Skynd dig, sæt det på et år. Du troede det blev sort eller hvad? Og så sagde du det modsatte. Hvis det bliver grøn, ikke også? Så er det luksus, så er jeg 1 million. Nej, cover! Shit, bro. Shit. Ej, jeg skulle ikke smide de 250k. Altså, send mig noget, så kan jeg også være med. Hold din kæft. Send mig 100k. Jeg giver dig sgu da ikke 500 kroner gratis. Så giver du penge, mand. Hvis jeg dobler det op, så får du dem igen, jo. Dem alle sammen? Ja, jeg tager 10% af det, som du sagde. Ja, okay. Det er fint nok. Du skal også have en chance, din lille nære. Så giv mig dit idé. Sæt mig 500k nu, hvor du siger, nu hvor du så ondt med mig, ikke? Nej, jeg skal være på double green. Rød lige. Ja. Jeg smider ikke på grønt, jeg tager fandme ikke. Skal du se, hvordan det går. Det blev rød. Det blev sort. Det var tæt på den på grøn. Har du skrevet dit idé? Jeg har sendt det i chat. Eller sig til Mathias, han skal også sende noget. Hvad? Jeg skal også... Mathias. Send coins nu. Okay, der står balance 100k. Hvem er du? Det mener du ikke.
Kom, giv mig et råd. Prøv at se, hvor meget jeg er på sort. Oh my god. Så håber jeg fandme, at det bliver sort i stedet for rød. Og det var fint nok. Oj, shit. For du har smidt så meget på sort, og jeg har smidt kun 10k. Ui, god. Jeg ved, der er en del over inde. Ja, Tror du, der er en dragon over inde? nej, jeg tror ikke. Hvis det er, så kan du withdraw mon knife og sende det til mig, så du ikke ser alt for op. Jeg trykker en luksuskniv ud. Ja, så lad være med at sende det til mig, så. Hold kæft. Ja, jeg ved Jeg godt. satser det ikke. Jo, du gør det derfor. Det er godt, jeg har den der limit, for jeg ikke kan give det med det samme. Ja. Det er bare, hvad jeg skal trække noget, og så sende det til dig. Det er fordi, jeg lige pludselig går dårligt. Track, Huntsman Fate. Fuck, den er grim. Og den roller nu. Det er kun lortekniv derinde. Og det blev rød. Jeg vandt min 10k. Bang bang. Gjorde du? Jeg tror, det bliver rød. Det bliver... Jeg smider 10 på sort nu. Thijs, træk din kniv ud. Der er kun lortekniv. Jeg gider ikke trække den. Jamen, du kan jo altid sætte den ind i CSGO, eller i det der lort der, og så få coins igen. Det er bare det, at så har du jo noget, så du ikke smider det hele væk. Ja. Prøv at se for ikke så lang tid, hvor du lige kan kigge det selv. Ja, jeg var helt nede og smide. Jeg havde kun 50k, ikke? Så smed jeg 50k fra. Så fandme jeg filmet derfra. Så havde det været en vild video. How to rebuild 50k til 1,2. Jeg har faktisk også trukket skins ud for 100.000. Min inventar, det er bare vildt nu, den er. Alle de Dragon Laws. Ja, nu har jeg fået min k op.